Hej med jer. Nu vil jeg lave en lille film til jer om saltsyre. Det er ikke noget, man møder så tit derhjemme. Men jeg har altså en flaske til at stå, som jeg nogle gange bruger til at afsyre en væg med. Når I så har set den, så er det op til jer at lave en lille film selv, som handler om enten en syre eller en base. Og der skal jeg nok lige forklare til sidst, hvad jeg helt præcis gerne vil have til. Den skal selvfølgelig uploades på SkoleTube i en kanal, jeg har delt med jer, der hedder 8. klasse syre og baser. Okay, jeg skal ud og have syret den væg af. Det er det, man bruger saltsyre til i hjemmet. Så det her saltsyre. Der er børnesikring på. Det skal jeg lige have blandet op i cirka 1-20. Sådan. Okay. Det var så næsten 50 ml. Så på min cirka skala, så skal jeg lige op til 800 ml vand, cirka. Ej, jeg tror sgu lige, jeg nøjes med næsten 600. Det er sgu sjovt, det er som om det ryger, når man kommer vand i. Så det er også lidt det, man sådan kan huske fra sin egen skoletid. Vi lærte altid, at man må aldrig komme vand i syre. Vi lærte sådan en ramse, der hed. Vand i syre giver et kæmpe uhyre, fordi vandet det reagerer faktisk med syre, når den er varme. Man kan mærke på væsken. I hvert fald i starten. Nu er der så meget koldt vand i, men ikke mere. Så bliver det varmt, fordi der kommer vand i. Nå, med det her. Det kommer jeg lige op i en lidt mere praktisk beholder. Se, jeg har ved at reparere nogle fuger på mit gamle hus. Fugerne, de springer, fordi vandet, det siver ind i de der små revner, der er i fugerne. Sådan. Når vandet siver derind, og det bliver frostvejr, så udvider vandet sig, fordi det bliver så is, og så springer det simpelthen fugerne af. Så det er simpelthen fast arbejde, når man har et gammelt hus. Og her kan I se, at jeg har smurt mørtel ind i en gammel fuge, så den får lige gør den det lidt bedre, så den kan lidt igen. Og så sidder der her noget mørtel, som man ikke kan tørre af bare med en klud eller med vand. Fordi mørtel, det er sådan set sten og sand, og så noget, der hedder brændt, lidt læsket kalk hedder det. Calciumhydroxid. Og når det sidder her i fugen og kommer i kontakt med kuldioxiden i luften, så bliver det faktisk til calciumkarbonat. Som jeg også kender bare som kalk. Og kalken der, den skal jeg nu se, om jeg kan komme af med ved at komme syre på. Så jeg tager min klud nede fra spanden her, som der er saltsyre på, og så knubber jeg godt hen over fugen her. Der er mange syre, som man ikke bare må smide ud, fordi de simpelthen er giftige, men saltsyre, det er faktisk sådan noget, som mennesket har i sin krop, så det må man egentlig godt smide i kloakken. Puha, det svirer da godt nok lidt i fingrene, det der saltsyre der. Men det har noget at gøre med, at saltsyre det er en stærk syre. Se, citronsyre for eksempel, som I kender fra køkkenet. Fra køleskabet, ikke? Det svier også lidt i sårene, men det har en meget koncentreret opløsning. Så det jeg havde lige før, det kan I godt huske. Det var ikke ret meget. Det var bare en lille smule her, ikke? Og så blandede jeg det op
15-20 gange, ikke? Det er det, man skal gøre til murværk. Og selvom jeg havde fingrene i det der, så sviger det altså bare rigtig meget. Hvis man lige har et lille bitte sår på sine fingre eller sådan noget. Og det er fordi, selvom det er for tyndt op, så er det stadigvæk en stærk syre, saltsyre. Det frigiver simpelthen rigtig mange oppositioner. Jeg tror, det er noget med over 90% af alle saltsyremolekylerne, de frigiver deres H+-ioner, hvis de kan komme til det. Så er jeg tilbage i kontoret igen. Og jeg fik lige afsyret min væg med noget saltsyre. Det var godt, jeg ikke kom, det var godt, jeg ikke kom fingrene ned i det der svovlsyre, saltsyre, uden at fortynde det med vand først. Se, det jeg godt kunne tænke mig, at du prøver også næste gang, det er, at du går i kælderen, eller i bryggerset, eller hvor I nu har jeres kemikalier. Eventuelt snakker med jeres forældre om det, og så lige finder enten en syre, eller en base, eller noget, I ved, der indeholder syre, eller indeholder base. Og så prøv at bruge det, og lige tag en lille film, bare på 2 minutter, hvor du forklarer, hvad der sker. Det kunne selvfølgelig være rigtig fedt, hvis du kommer i dybden med, hvad det er, syren gør, eller hvad det er, basen gør. Bare lige for at komme med et par eksempler ud over lige saltsyre, så kunne det for eksempel være eddikesyre, som man bruger til at afkalke med. Det kunne være sådan noget som brun sæbe, som er meget basisk. Det kunne være afløbsrens, som er meget basisk. Og så lige forklare, hvad bruger man det til, og hvorfor er det virker. Prøv at bruge så mange syre-base udtryk, som du overhovedet kan. God fornøjelse med det.